Denne tekst er en incestuøs palimpsest med nettet bagved som et borgerværn af spiritualitet, med alle alarmer sonderende det skizofrene terræn. Det er et som, der er et som, der er det som sætter alle sommer i det tvivlsomme perspektiv, der lammer det, sommetid. Som i et stillzoom af størknet soma, som man siger, ja netop det som udspyr sine boglarme som nabule falbelader. Jeg er færdig som popsanger i det 21. århundrede. Mine ben skælver som i tuslåede esbeløv på en mega varm, mega baran sommerdag i Espergærde, hvor mennesker på stranden foreskriver en sigøjnergøjler tog syrenstråler gennem dykker Ray-Bans syvtaktsvals, og hvide gamasjer glitcher under auberginetræets aftenrøde. Nøjagtigt samtidig med, at jeg går gennem Ned Carters hårddejsende varmegrader solmidtergader, og Benson & Hedges-smøgerne asfalterer mit glissando-spil, så motorvejskørerne endelig kan gå i frø. Men strøget langsomt vågner efter middagshedens prænatale kølleslag, og jeg sidder i caféstol med café frappé og Lea skyggende ved min side, og kridtstregerne omkalfatrer koffeinens charterinfo og græske pigers Odysseusfærd i mit overspændte sind. Sender ilinger ud i avissalget sicilianske hestesko og sortklædte bedstemødre. Det er at pakke informationen maksimalt, så intet går tabt, samtidig med, at det forbliver helt og aldeles uforståeligt.